tak, fordi jeg måtte komme og tage 20 minutter eller 18 minutter af jeres liv til at være med til at gøre det synlige synligt, fordi det er så præcis værd at tolke lidt på det. Jeg skal have sådan en dims til at gøre. Jeg kan høre mig selv. Jeg ved ikke, hvordan jeg går igennem til jer. Fint. Det er også mig. Det er rigtigt, at inden jeg blev direktør i Dan i 2012, der kom jeg fra en stilling i politiet, hvor jeg har været i 16 år. Jeg er ikke jurist, jeg var heller ikke kontoransat. Jeg var politibetjent og uddannet som sådan, og har derfor stiftet bekendtskab med voldens grimme ansigt på rigtig, rigtig mange måder. Jeg har kørt rundt på gader og stræder, hvor jeg dels er blevet kaldt til uge i nattevilde, folk, der er blevet overfaldet. Men det, der jo fylder rigtig, rigtig meget i voldsstatistikken, det er den vold, der foregår hjemme. Og der har jeg også stået. Jeg har stået ude hos familierne og set dem i øjnene, set børnene i øjnene og forsøgt at løse det på bedste politimanier. Og det gør man med at se, at man kan komme tingene ned i nogle paragrafer. Fordi hvis man ikke kan det, så bliver man nødt til at se, at man kan løse det på anden måde. Enten ved at køre tage mand med i detentionen, det er ofte det, der foregår, eller sende kvinden hen til en veninde eller noget andet. Jeg er blevet klogere, og jeg håber, at jeg kan gøre jer en lille smule klogere på 20 minutter i forhold til, hvordan tingene også kunne løses. I politiet der tog jeg også en lederuddannelse, blev vicepolitikommissær, hvis I ser Anna Pihl, så er det Anna Pihls chef med de der tre stjerner på skulderen, der sender dem ud på patrulje. Det gjorde jeg også, men jeg blev også leder af en voldsektion, og det er ikke der, hvor politiet uddeler øretæver, men der, hvor vi sådan set behandlede voldsager. Og det var alle slags voldsager, og i den forbindelse har jeg haft tæt kontakt også til krisecentre, mest i den nordsjællandske. Og jeg har også siddet og behandlet sager, hvor kvinder har været udsat for vold. Så jeg har haft kvinderne siddende på mit kontor, hørt deres historier, hørt den angst, der er forbundet med at skulle anmelde noget, om ikke det kan løses på anden vis. Jeg har givet dem overfaldsalarmer, når angsten har været rigtig, rigtig stor. Så da stillingen i Danmark blev slået op, og jeg godt kunne tænke mig at prøve noget andet, så tænkte jeg, at det kunne være meget nærliggende at prøve at gøre noget på en anden måde. Så derfor søgte jeg stillingen og blev direktør i Dan. Og Dan er som sagt et krisecenter, blandt andet et krisecenter, men vi er også en organisation, som arbejder for at være med til at aftabuisere. Og det er rigtigt, som Jane siger, vi har set en stor stigning i antallet af henvendelser, og det ser vi som noget rigtig positivt. Vi ser det som noget positivt, fordi at folk ved, hvor de skal henvende sig. Både dem, der er udsat for vold, men også dem, der er vidne til vold, og dem, der rigtig gerne vil vide noget mere om vold. Så vi ser det som en positiv tendens. Men for overhovedet at vide, hvad vi taler om, og for jeg også kan gøre jer en lille smule klogere, så I kan gå ud og være med til at aftabuisere, så tænker jeg, at vi starter et sted, der hedder, hvad er vold? Hvad er vold? Er der nogen, der har bud på, hvad vold er? Er nogen, der tør? Ja? Undertrykkelse. Det kan være undertrykkelse. Hvad siger vi ellers? Det er sådan den grove definition. Fysisk vold. Psykisk vold. Hvis jeg nu siger, at der er fem voldsformer, så er jeg allerede blevet meget klogere. Der er fem former for vold. Den fysiske og den psykiske vold, den er jo ligesom til at tage og føle på, om man så må sige. Og det synes jeg jo også, når jeg stod med politikasketten på og var ude i familier, hvor der også var nogle skruer og nogle skader. Det lyder meget dramatisk, men i virkeligheden, så er det jo der, hvor man kan sige, at der er nogle beviser på, der er sket noget. Vi kan måske også føre en retssag og gå i retten med det, så er noget synligt bevis på, at her foregår noget, der ikke skal. Den psykiske vold, det kan meget være undertrykkelsen, som også i verbal forstand, som handler om, du duer ikke til noget, du er en dårlig mor. Du kan heller ikke klæde, du kan ikke passe dit job, du kan ikke passe vores børn. Det er også truslerne på livet, truslerne i forhold til at gøre noget med børnene. Det er også stalking. Og det kan også godt være svært at have med at gøre, ikke hvis der er beviser. Igen, tager politikasketten på. Men ellers så kan det jo også godt være noget, der kan være svært at fortælle nogen om. Den seksuelle vold, man kan sige, den kan også godt være rigtig
rigtig svær med at gøre. Jeg tror, vi alle sammen har en forventning om, at på et eller andet plan, når man er i et parforhold, så er det noget, der foregår. Ikke volden, men i hvert fald den seksuelle del af det. Hvornår er det så, det bliver vold? Hvornår er det, man kan sige fra? Hvor er det, grænserne går? Den økonomiske vold, det er der, hvor kvinderne bliver frataget deres ret til at råde over egne midler. Det kan være lønnen, man ikke har adgang til, indkomsten. Det kan være, at noget, man har arvet, man ikke får lov at disponere over det. Men det kan også være, at man bliver hævet ned i banken og skal skrive under på nogle papirer i forhold til et lån, fordi det har manden ikke lyst til, og som senere hen står og kan blive fuldstændig fatalt, hvis man skal skilles. Den materielle vold, den kan jeg godt have tænkt mig at have været en lille smule klogere på, når jeg kørte op til de fine strandvejsvillager, gik ind i familierne, kom ind til et hus, hvor alt var spoleret, tingene lå i swimmingpoolen, kvindens tøj var måske hævet af skabet, sat ild til, fotoalbum var hældt ud på gulvet, og jeg stod der og tænkte, hold da op, godt, det er ikke mig, der skal ud op her. For i virkeligheden, så kan folk bestemme nøjagtigt, hvad de vil over deres ting, og ødelægge det, hvis det er det, de har lyst til. Jeg kunne godt have tænkt mig at vidste, at det er rent faktisk det, jeg måske var vidne til, når jeg stod der. Det var en voldshandling. Det var måske noget, et led i noget større. Så vold har rigtig mange fremtrædelsesformer, og tit så er, står de, altså de står ikke alene. De er tit i et komplekst samspil. Den psykiske vold kan godt stå alene, men hvis der er fysisk vold eller noget af det andre, så er det tit noget, som kvinderne har været udsat for, er lidt af det hele. Jeg synes også, jeg skal vide lidt om nogle tal. Fordi hvad er det egentlig, vi taler om? Hvor mange handler det om, det her? I Danmark siger vi, at der er 29.000 kvinder med dansk statsborgerskab, der er udsat for vold hvert år. Og hvis vi tager dem med, som ikke har dansk statsborgerskab, som jo også er usynlige i vores samfund i forhold til de her statistikker, så er det 33.000. Og det er de tal, vi ved. Det vil sige, vi ved også med al statistik, der er jo nogle mørke tal. Så det her, det er det, der fremgår blandt andet politiets rapporter. 10.000 voksne mænd. Det, man begynder at have fokus på nu, det er, jeg tror, mændene er i gang med den aftabuisering, som kvinderne har været i gang med i 35 år, i forhold til også at italesætte, at der også er mænd, der er udsat for vold. Jeg vil bare til det sige, at 2/3 af de mænd, der er udsat for vold, de har en mandlig partner. Hver tiende år udsættes for kærestevold. Og lige nøjagtigt i det her forum, så tænker jeg, at hver enkelt af jer, enten i jeres egenskab som forældre, bedsteforældre, eller jeres egenskab at have med unge mennesker at gøre, skal have det her for øje. Det er nogle nye undersøgelser, der er lavet, og hver tiende ung mellem 16 og 24. Tag en gymnasieklasse, så kan I begynde at tælle. Det er rigtig, rigtig mange. Det, der er meget uhyggeligt i de undersøgelser, der er lavet i forhold til det her, det er de unges egen grænsesætning for, hvad der er i orden og hvad der ikke er i orden. Undersøgelsen, der er lavet, der er der rent faktisk nogen, der siger, at det er lidt i orden at blive slået, eller blive rettesat, eller blive kontrolleret. Hvis jeg nu har danset lidt tæt med Peter fra 2.G, og min kæreste, han bliver jaloux, så er det måske min egen skyld, at han slår mig bagefter. Så grænserne for de unge mennesker har rykket sig, og der kan vi jo tage et helt andet foredrag og diskutere, hvorfor de har det. Men det har det. Og derfor handler det om, at vi som voksne også er med til at italesætte det her over for de unge mennesker. Hvad skal man finde sig i? Hvad skal man ikke finde sig i? Meget af den vold, som foregår iblandt de unge, det er også kontrol af sms'er. Det er hvad for nogle fester og hvad for nogle venner, man må være sammen med. Det er hvad for noget tøj, man skal have på. Det er, hvad tid man skal være hjemme hos kæresten. Ting, som i virkeligheden godt kan virke som store kærlighedserklæringer, men som jo bliver en kontrol og en magt over et andet menneske. Et skræmmende tal, hver femte barn er udsat for vold. Det er både far og mor, det her tal, så man kan ikke direkte linke det til de 29.000. Det er også børn, som ikke direkte er udsat for vold, men som lever i en voldsudsat familie. Fordi når mor er udsat for vold, så er barnet også. Det er de samme konsekvenser, den samme traumatisering og de samme problematikker, barnet har. Der er årligt mere end 15.000
betragter et krisecenter, og det er også i forhold til at få råd og vejledning. Og der er 2100, der flytter ind. Der er kun cirka halvdelen af dem, der har haft kontakt til politiet. Og den sidste linje, den kender vi desværre alt for godt. Det kan vi læse på forsiden af avisen indimellem, at der hver år dør kvinder og børn. Det er den største sundhedsrisiko for en kvinde, det er at blive slået ihjel i sit eget hjem. Jeg ved ikke, om I sidder engang med og har stillet jer spørgsmålet. Hvorfor går hun ikke bare? Hvorfor finder hun sig i det? Jeg må jo ærlig indrømme over for jer, men lad os bare blive herinde. At den tanke har jeg altså haft, da jeg sad som vicepolitikommissær på min kontor og havde de samme kvinder op på kontoret. Hvorfor går hun ikke bare? Hvad er det, der er så svært ved at tage sin kuffert og gå? Til det vil jeg sige, og jer, der har prøvet at være i en skilsmisse, det har jeg selv. Det ved vi, at det er svært i sig selv. Der er en masse dilemmaer, der er en masse ting på spil. Men for de her kvinder, der er der også hele volden på spil. Så når hun kunne gå, så ville hun ikke. Og når hun vil gå, så kan hun ikke. Det er sådan, at kærligheden kommer altid først. Der er ikke nogen kvinder, der forelsker sig i en voldelig mand. Kærligheden, den kommer altid først. Kærligheden, troen på det gode, troen på et fantastisk parforhold, rejser, levende lys på bordet, alt det, som vi alle sammen forbinder med et godt parforhold. Volden, den kommer ofte snigende og pludselig ud af ingenting. Det kan være efter en god aften i byen, hvor der falder en forkert bemærkning, at det første slag, det falder. Det bliver næsten altid afløst af et undskyld. Jeg gør det aldrig mere. Jeg ved ikke, hvad der gik over mig. Tilgivelsen, fordi det gør vi jo. Vi tilgiver jo hinanden. Troen på, at selvfølgelig sker det ikke igen. Troen på kærligheden og volden, den fortsætter. Den kan blive mere hyppig, og den kan blive voldsommere og opstå ud af ingenting. Det, der ofte sker for kvinden, det er, at hendes grænser bliver rykket for, hvad der er normalt. Hvad er det, jeg skal finde mig i? Hvad er det, der er i vores parforhold? Hun forsøger også at agere i det og være i det. Lurer ham, hvordan kommer han hjem? Flyt børnene sko, fordi så falder han ikke over dem. Han er klar på bordet. Hun forsøger at styre volden. Hun forsøger også nogle gange at styre, hvornår det er, at øretæverne skal falde. Fordi det kunne være tirsdag aften, hvor Peter han er lille Peter, han er til fodbold, så går det ikke ud over børnene. Forsøger selv at styre det uforudsigelige. Jeg taler meget generaliseret, men jeg taler ud fra de historier og den erfaring, vi har med, hvad volden gør ved os, og hvad volden gør ved de her kvinder. Når man så kommer til erkendelsen af, at det her kan man ikke være i mere, og rigtig gerne vil gå, så kan det være rigtig svært. Dels er der jo truslerne. Hvis du går, så er det den her. Det er dig, og det er børnene. Og hun har jo ikke nogen grund til ikke at tro, at han vil gøre noget. For volden er en del af deres forhold. Angsten for også at være alene. Måske er der også økonomisk ruin. Så hvordan skal hun komme videre? Men ingen vælger bevidst et voldeligt forhold. Det er rigtig vigtigt at sige. Så vil jeg påstå, at volden er synlig. Den er synlig, selvom at der gøres alt for overhovedet at skjule volden, for det gør det, så er den synlig. Vi skal bare vide, hvad det er, vi skal kigge efter. Og med de tal, vi har set, så vil der her iblandt os være rigtig mange, som har volden inden for det netværk, vi er en del af. Så det handler om, hvad er det, vi skal kigge på. Nogle af de symptomer, kvinderne har, der er jo selvfølgelig meget, hun bliver træt, deprimeret. Det kan være, at man har mange sygedage, ikke kan passe sit job, ikke deltager i sociale arrangementer. Hun er aldrig med til julefrokost, hun var heller ikke med til sommer. Manden henter hende hver evig eneste dag. Han kører hende også derhen på arbejde. Hun kontrollerer sine sms'er hver halve minut, eller hver halve time, det er nok mere realistisk. Der er rigtig mange tegn.
Og hvad skal man så gøre? Hvad skal man så gøre som person? Fordi jeg, et eller andet sted har de allerfleste også en nervøsitet i forhold til det at blande sig. Fordi er det privat? Og det er det ikke. Det er vores allesammens ansvar. Så hvordan er det, man får en samtale i gang? Og det er ved at interessere sig for de signaler, man ser. Spørg ind til personen. Prøv at skabe et tillidsfuldt rum. Det kan godt være, at man bliver afvist. Man bliver højst sandsynligt afvist. Men mange af de kvinder, vi har med at gøre, de har alle sammen en historie på, at der er én person i deres liv, som har været med til at gøre en forandring. Det kan være lige nøjagtigt det, den person sagde den ene dag, der gjorde, at kvinden tog mod til at søge hjælp. Og det skal man have for at komme ud med det her. Jeg har lyst til at læse også, jeg har også været med, et digt, vi har fået af en kvinde, som fortæller lidt om sin rejse og hvad det vil sige at være i vold. Hun skriver til os. Jeg går hen ad gaden. Der er et dybt hul i fortorvet. Jeg falder i. Jeg er fortabt. Jeg er hjælpeløs. Det er ikke min skyld. Det tager en evighed at komme op. Jeg går hen ad den samme gade. Der er et dybt hul i fortorvet. Jeg lader som om, jeg ikke ser det. Jeg falder i igen. Jeg fatter ikke, at jeg har havnet det samme sted. Men det er ikke min skyld. Det tager stadig lang tid at komme op. Jeg går hen ad den samme gade, der er dybt hul i fortorvet. Jeg kan se, det er der. Jeg falder i. Det er blevet en vane. Men mine øjne er åbne. Jeg ved, hvor jeg er. Det er min skyld. Jeg kommer op med det samme. Jeg går hen ad den samme gade. Der er et dybt hul i fortorvet. Jeg går udenom det, og jeg går hen ad en anden gade. Det siger rigtig meget, synes hun også, kvinden, der har givet os det, for hvad det er, man havner i, når man havner i en voldsspiral, og hvad der skal til for at komme ud af. Man skal bryde nogle mønstre. Vi siger, at bryde mod vold tager tid. Det tager 2 år. Det tager lige så lang tid, som at bryde med enhver anden form for misbrug. Og til det skal man have hjælp. Så det er ikke nok også at komme på et krisecenter. Der er også hele rejsen, som Robert var inde på, fra at komme fra krisecenteret og ud og skal leve et nyt liv. Bryde med mønstre, angsten, som stadig er en del af det. Og det er noget, vi arbejder rigtig, rigtig meget for i Danmark, at det bliver en naturlig del af at hjælpe kvinderne videre. Det er hele det, der hedder efterværendsdelen. Jeg vil slutte af med at sige, jeg starter med at være færdig, kan jeg se, at man skal altid handle, når man er vidne til vold. Det værste, man kan gøre, det er at gøre ingenting. Hvis man bare har en lille fornemmelse af, at der er noget, der ikke er, som der skal være i hos naboen, eller i familien, eller hos kollegaen, så tro mig, 98% af gangen, der har I ret. Så det værste, man kan gøre, det er at gøre ingenting. Man kan gøre det af mange årsager. Jeg vil sige, at man skal gøre det, fordi det er i samfundsanliggende. Det vold i hjemmet er ikke en privat sag. Det er noget, der vedrører os alle. Hvad ens egen motivation for at gøre det er, det kunne være noget af det, jeg har skrevet her. Men jeg vil bare sige til jer, at hvis der er børn involveret, så er der også et lovpligtigt ansvar. Og hvad er det så, man kan gøre? Man kan ringe til en kommune, man kan ringe til Danmark, man kan ringe til politiet, hvis det er noget, der står på her. Man kan også stemme dørklokken og gå ind til naboen og sige, hey du, har du brug for min hjælp? Jeg tror, du har brug for hjælp. Jeg havde et lille link på til en lille YouTube-klip. Det kan vi svært ikke vise, fordi alt muligt er gået til musikken her bagefter. Men jeg får at vide, at den kan blive lagt op, så kan I kigge på den. Det er sådan lige en wake-up call i forhold til det her med at handle, når man er viden til vold. Aller sidst tager jeg lige med en tur på et globalt udsyn. Fordi vold foregår jo ikke kun i Danmark. Det foregår i hele verden, og det foregår endnu værre i hele verden, end det gør i Danmark. En tredjedel af verdens kvinder er udsat for vold, fysisk eller seksuel vold. Og kvinder er i større risiko for at blive myrdet i deres eget hjem end noget andet.
Der er faktisk flere kvinder, der dør af vold end malaria, kræft, krig og færdselsuheld til sammen. Det var for at sætte tingene lidt i perspektiv. Således opmuntret. Så vil jeg slutte og sige tak, fordi at jeg kunne få lov til at gøre noget af det usynlige synligt sammen her. Tak.